Jamen først og fremmest, Lind og Vilma, tillykke med debuten og debutscoringer også fra jer begge to. Hvis nu vi starter med dig, Vilma, hvordan var det i dag? Og det var nok et, hvad kan man sige, et lidt mindre hold at prøve kræfter med, men at prøve kræfter med det her seniorplan alligevel. Jamen, det var helt vildt fedt at få lov til at spille med nogle af landets bedste spillere. Og det at få lov til at sådan, mærke tempoet på højt niveau. For det er noget anderledes end at spille på 17 håndbold til hver dag. Hvordan anderledes? Alt går hurtigere, og altså, man skal jo så tænke hver i til ting, du gør. Bevægelse og aflevering, for ellers bliver det jo grebet eller taget bolden. Og du fik også ansvaret på straffekast nogle gange. Hvordan var det? Jamen, det er vant til nede U17, så jeg synes, det er vildt, for jeg elsker duellen mod målmanden, så det er fedt. Lind, hvad siger du til for din sådan lille debut her for Herning Ikast? Altså igen, det som Lind siger, altså, det er super fedt, og man kan virkelig bare mærke det der niveau, de har, og hvor godt de spiller sammen, og ja, super fedt. Giver du blod på tanden, sådan en oplevelse her? Ja, det gør det bare i hvert fald. Altså man får da helt bestemt lyst til at komme op og prøve at spille med det bedste af det bedste. Hvad skal der mere til? Nu kan du måske mest tale for dit eget personlige vedkommende, ikke? Men hvad skal der til for at nå herop? Altså det er jo bare arbejde med alt. Alt skal bare forbedres og toppes hver gang. Vilma, nu har du jo sådan størrelsen og fysikken i hvert fald til at sådan umiddelbart kunne ligne en i højde og drøjde, i hvert fald der spillet på det her plan. Hvad skal der til for dig, for at du også får det sidste med? Det er helt klart min skud. Få nogle flere skudvarianter, blive lidt mere hurtigere, men også, jeg skal være stærkere. Altså, det kan godt være, jeg er høj, men jeg skal også have flere muskler på kroppen, for at kunne være noget. Har I et eller andet, I gerne vil slutte af med? Nej. I hvert fald vil jeg gerne sige tillykke med debuten igen. Tak. Rigtig godt gået, og vi ses forhåbentlig igen på banen. Tak. Selv tak.